og velkommen til videoen om de 3 lag. Nogle gange så gør livet ondt. Nogle gange lidt, og nogle gange meget. Men livet, det gør nogle gange ondt på os alle sammen. Vi mærker det forskelligt, men livet gør indimellem ondt på alle. Vi føler os utilstrækkelige. Og når vi gør, så kommer vi til at tro, at hvis vi fikser den utilstrækkelighed, så går alt det svære væk. Og derfor kommer vi til at tro, at vi kommer væk fra alt det svære ved at gå på slankekur, tjene flere penge, lære at løbe en maraton, tage en ny uddannelse, få sprøjtet noget ind i linjerne i ansigtet, få fjernet hår, få et større hus eller en ny vase. Men uanset hvor meget vi fikser, så vil vi på et eller andet tidspunkt komme til at stå med den samme utilstrækkelighedsfølelse. Og så skal vi i gang igen. Enten med et nyt projekt, eller ved at genoptage det gamle. Det som vi ikke fik gennemført sidst, vi følte os utilstrækkelige. Det her fænomen, det ser vi allertydeligst i begyndelsen af januar med nytårsforsæt, og i foråret, inden vi skal i bikini. Men i virkeligheden så eksisterer det hos de fleste af os det meste af året. Der findes måske mennesker, der kan tage en beslutning, lægge en plan, gå efter den og komme så flot i mål, at livet det bliver lykkeligt på den anden side for evigt. Det kan også være, at der findes en eller anden metode til at lære det, men jeg kender den ikke. Jeg har heller ikke mødt mennesker, der kan eller kender den. Men jeg har mødt rigtig mange mennesker, der tror, at der findes sådan en metode, men at de selv er den eneste nederen tabermenneske på jorden, der ikke kan finde ud af at få fat om den metode. Resultatet er skam, dybest nede, skam over den vi er. Og den form for fastlåst skam lægger et tykt tæppe over kærligheden. Det bliver en barriere i os selv og i vores relationer. Og jeg vil virkelig gerne bidrage til at få fjernet det tæppe. Blidt, men resolut. Og vise dig, at de svære følelser ikke handler om, at du skal fikses nok til, at du ikke kan mærke det svære. Men at det handler om svære følelser, der har brug for din opmærksomhed og din accept og din kærlighed. Og det er det, vi skal i gang med at tale om nu. Når du vil i gang med at ændre dit liv, gøre noget andet og blive klogere, så kan du gøre det på helt groft skåret 2 forskellige måder. I hvert tilfælde ud fra mine selvværdsnørdede briller. Enten kan du arbejde på din selvtillid, eller også kan du arbejde på dit selvværd. Forskellen mellem de 2 ting er stor, og alligevel så forveksler vi dem rigtig tit. Selvtillid, det handler om alt det vi gør og alt det vi kan. Troen på, at vi kan. Alt det der kan ses udefra. Det er alt det der kan vurderes og vejes. Og det er følelsen af at vi tør vise det til verden. Selvværd, det er det der kan mærkes. At du mærker dybt i dig, at du er god nok. Det handler om den du er. På en måde så kan vi sige, at det er forskellen på at være noget og på at være nogen. Selvtillid følger med selvværd. Selvværd følger ikke nødvendigvis med selvtillid. Når vi skal forklare forskellen mellem selvværd og selvtillid, så er et helt almindeligt terapeutisk billede, vi bruger et træ. Som et billede på dig, hele dig. Træets rødder er selvværdet. Rødderne kan ikke ses. De kan kun mærkes. Det er dem, der suger alt det op, som træet har brug for. Jo bedre betingelser træet har, jo stærkere bliver rødderne. Og kun når vi rigtig får suget til os, kun der kan vi lade rødderne vokse og få fat og blive stærke. Fordi det er rødderne, der sørger for, at vi kan stå fast, også i stormvejr. Det er derfor vores behov og vores selvværd
hænger sammen. Træets krone er selvtilliden. Vi kan få en større og flottere krone ved at blive bedre til det, som kan ses udefra. Det, der i en eller anden forstand kan måles. Jo mindre og svagere rødder vi har, jo mere fokuserer vi på at sørge for at have en smuk krone. Fordi kronen er den, som de andre kan se. Kronen er den, vi kan sammenligne med de andre træers kroner. Men jo større krone og jo mindre rodnet, jo nemmere er vi at vælte i stormvejr. Og for at komme til at arbejde med rødderne i stedet for kronen, så må vi fokusere på det, vi mærker indefra. Sæt fokus på vores behov, vores følelser og vores fornemmelser. Jo mere vi mærker det, vi mærker, og sætter handling på det, vi mærker, jo stærkere et rodnet får vi. Og det er det arbejde med at fokusere på rødderne. Det er det, som vi forsøger at tage op her i denne her video. Alle mennesker har pakket sig selv ind i det, som jeg kalder for det glitrende kandislag. Det er et lag, som vi passer godt på og øver os i at gøre finere og tykkere. Det er det her, vi hiver frem, når vi vil vise de bedste sider af os selv. Det er fuldstændig individuelt, hvad vi hver især vurderer, der er bedst at vise frem i det glitrende kandislag. Det er det lag, vi først viser frem, og det er det lag, vi først spotter hos andre. Det er vores glitrende kandislag, som vi sammenligner hinanden på. Det er det her lag, som vi, når vi ikke er bevidst om vores mønstre, stræber mod at gøre tykkere og flottere. Det kan være, at det handler om udseende for dig. Tynde lår, hvide tænder, stram hud, pænt hår. Det kan også være, at det handler om intelligens og viden. At du viser, at du er klog og velovervejet og belæst. Eller måske er det for dig bedst at være sjov og skabe grin og god stemning, når du skal gøre det bedste indtryk. Eller den, der har den mest harmoniske familie. Den, som er rig eller ansvarlig eller fornuftig og ordentlig. Det er helt individuelt, og de fleste af os bruger en kombination af mange af de her fine kvaliteter. Men udfordringen ved det glitrende kandislag, det er, at det hele tiden skal vedligeholdes. Vi skal hele tiden have fokus på at sætte de flotte kvaliteter forrest, og de knap så fine skal holdes væk. Vi skal hele tiden have en del af vores bevidsthed rettet mod det yderste lag af os. Og vi kommer meget nemt til at holde øje med, om de andre ser på det glitrende kandislag, og ikke på det, der er indenunder. Så vi kommer hurtigt til at spille en rolle. Ikke fordi vi skal være noget, vi ikke er, men fordi vi skal holde noget væk, som vi også er. Og det er at spille en rolle. Det er et kæmpe arbejde. Spørg enhver skuespiller. Og derfor er det enormt drænende at have fokus på dit yderste kandislag. Måske genkender du dig selv i det, jeg siger. Men måske sidder du og tænker, jamen jeg går ikke og er interesseret i at imponere alle de andre. Og det kan jeg godt forstå, fordi vi tror rigtig tit, at det glitrende kandislag handler om, at vi vil vise verden, at vi er bedre end. Og det gør det også i nogle tilfælde, men i virkeligheden, der handler kandislaget om at skjule, at vi selv dybest nede er bange for, at andre opdager, hvad vi i virkeligheden er eller ikke er. Så kandislaget er absolut ikke altid sådan et imponeringslag. Det er en skal udenom dig, der skal sørge for, at du bliver mest muligt accepteret, elsket eller anerkendt. Uanset hvor flot og tykt og fint det er, så vil det føles mere eller mindre utrygt, i hvert fald i perioder. Og det vil det, fordi
Selve naturen på det glitrende candyslag er, at det skal afgrænse andre mennesker for at opdage det, der er indenunder. Og det vil sige, at jo mere du koncentrerer dig om det her lag, jo mere vil du, enten på et bevidst eller et ubevidst plan, gå rundt og vente på, eller skærme dig imod, at nogen opdager, hvad der er indenunder. Nogle gange så kan det blive sådan, at vi nærmest føler, at vi lever et uærligt liv, hvor vi lyver om, hvem vi er. Og jo mere vi fokuserer på at gøre vores glitrende candyslag tykkere og mere glitrende, jo mere ensomme bliver vi. Og det er ensomheden, som gør det største indtryk på mig. Det er ensomheden og den manglende forbundethed, der er min motivation for at tage det arbejde, der ligger i at flytte mit fokus fra det yderste lag til de 2 inderste. For de fleste af os er det sådan, at hvis vi først er blevet rigtig dygtige til at opretholde et fint candyslag, så skal der ret meget frustration til, før vi får lyst til at ændre vores måde at leve på. Altså grundlæggende. Og i mange tilfælde, der skal der noget, der ligner et regulært sammenbrud til, før det bliver presserende nok for os. Når noget tager vores opmærksomhed, nyt job, børn, skilsmisse, dødsfald, sygdom, og vi bruger vores opmærksomhed andre steder i vores liv, og vi ikke har muligheden for at dyrke candyslaget, så er det, vi opdager, hvor vigtigt det er for vores selvopfattelse. Det kan føles som om alt ramler, fordi vi på en og samme tid mister vores strategier og bliver rystet i vores grundvold. Det meste af mit liv, der har jeg haft et mega tykt og flot glitrende candyslag. Virkelig. Men en dag, og det var nærmest præcis på en dag, nemlig da jeg blev mor for første gang, der mistede jeg en del af strategierne til at opretholde det her lag. Jeg mistede de strategier, der kunne gøre, at jeg til hver en tid kunne lægge en plan og gå efter det. Så hvis jeg opdagede, at der kom en spangulerende forbi med et candyslag, der var pænere end mit, for eksempel tynde lår, så kunne jeg tage en beslutning, der hed, nu løber jeg x antal kilometer om dagen. Jeg spiser kun grøntsager, og jeg skrubber min hud hver dag og går i kolde bade. Og det kunne jeg blive ved med at gøre, indtil jeg fik tynde lår. Fra det øjeblik, jeg blev mor, der var der sat en begrænsning på det. Men det der skete, det var, at de første par år efter jeg blev mor, der blev jeg stadig ved med at forsøge at gå efter og opretholde eller genskabe det her lyserøde, glitrende candyslag. Og det der skete, det var, at jeg til sidst kørte mig så langt ud over kanten, at jeg oplevede det her regulære sammenbrud. Og i starten var det det værste, jeg nogensinde havde oplevet. Men på et tidspunkt så opdagede jeg, ikke med et trylleslag, men over en længere periode, at der var en anden måde, at det var en form for en velsignelse at blive væltet omkuld, og ikke have muligheden mere for at pynte mig med glitren. Fordi lige pludselig så havde jeg muligheden for at mærke forbundetheden med de mennesker, som ikke havde kunnet nå ind til mig, eller ikke havde tur at nå ind til mig, på grund af det her enormt tykke candyslag. Når vi forsøger alt, hvad vi overhovedet kan, at dyrke vores glitrende candyslag, så er det i store træk et udtryk for, at vi tror, at det, der er dybest inde, er forkert, eller farligt, eller tomt. Vi tror, at for at få kærlighed, accept og anerkendelse fra andre mennesker, så er vi nødt til at skjule det, eller distancere os til det mørke, som vi også er udgjort af. For inde i midten af os, dybest inde, der er alt det, du har forbundet med smerte. Alt det, du igennem tiden har gemt væk, har oplevet,
var dårlige eller forkerte kvaliteter. Her er alle de gamle traumer. Alle de følelser, der ikke er blevet mødt. Alle de situationer, som du ikke havde redskaberne til at kunne håndtere og møde dine følelser i. Dine skyggesider. Alt det du dømmer ude, som du ikke kan, eller som du tror du ikke kan håndtere. Og alle de små og store ting, der gemmer sig derinde, dem bruger du nu i dit voksenliv store dele af dine kræfter på ikke at mærke, ikke at stå ved, ikke at leve ud. Fordi du tror, at du stadig ikke kan håndtere det. Og fordi du tror, at smerte er et tegn til at få numsen væk. Flyt dig. Kom væk. At det er et faresignal. Og det er det også indimellem. Når du lægger hånden på en varm kogeplade, og der opstår en smerte i din håndflade, så er det for at sørge for, at du får flyttet hånden så hurtigt som overhovedet muligt. Men vi er kommet til at tro, at al smerte er sådan et fare-danger-skilt, der blinker. Og derfor er vi blevet mestre i at distancere os til den smerte. Med medicin, med bekymringer, med pres, overmad, overshopping, cigaretter, alkohol, over alt muligt. Og den distancering kan i virkeligheden være ret god. Det kan være en god strategi. Den er en måde at beskytte dig på mod det, du ikke har redskaberne til at håndtere. Men når vi skal arbejde med det mørke smertelag, når vi ikke længere kan ignorere smerten, så er vi nødt til at stoppe distanceringen, så vi kan møde den smerte. For vi bliver ikke frie mennesker af at stikke af fra al smerten, eller ved at holde alt det, vi ikke vil være nede. Vi bliver frie mennesker ved at møde, acceptere og elske alt det, vi har været vant til at stikke af fra. Jeg er jo en traumenørd, og det er muligt at forløse de gamle traumer, som vi alle sammen bærer rundt på, og som det mørke smertelag er udgjort af, efter min mening. Men traumer, det taler vi om i et senere modul. Lige nu, der skal du have fokus på at vende dit perspektiv. Det sidste lag, det er robuste acceptlag. Det er den del af dig, hvor du bare er. Det naturlige. Det, der er i frit spil. Den vi er. Det, der mærkes og leves. De frie følelser. Alt det, vi nærmest ikke tillægger værdi. Fordi det er en helt naturlig, fri og ubevidst side af os. Det er det her, mange af os nærmest tager for givet. Det, der ikke regnes med i sammenligningen med andre. Det er det her lag, det handler om, i min optik, at dyrke. Det er her, vi kan blive robuste på den robuste måde. Det robuste menneske er, i min optik, ikke et menneske, der er stærk og sej og kan klare alt. Det robuste menneske er ikke et menneske, der kan blive ved, til alle andre er stået af. Det robuste menneske er ikke en, der aldrig er sårbar. Det robuste menneske er, hvis du spørger mig, et menneske, der mærker og kender sig selv. Der kender sin gamle historie. Der har et tæt samarbejde med sin krop. Har evnen og modet til at møde sine følelser og være med sin sårbarhed. Det robuste menneske accepterer og elsker sig selv og andre, og har tillid til sig selv og til verden. Et robust menneske er et menneske, der formår at være sin egen bedste ven, og samtidig give plads til, at andre er deres egen bedste ven. Og den metode, som jeg bruger til at dyrke det robuste acceptlag, det er ved at være din egen bedste ven. Ved at mærke dig og handle på det, du mærker. Og fordi det kan være en meget uhåndterlig størrelse, så gør vi det håndterligt ved at fokusere omkring dine behov. Alt det, som din krop har brug for at fungere. Alt fra at tisse, når du skal tisse, til mad, der nærer, til søvn,
til forbundethed og en tryg økonomi. Og alt det ind imellem. Det er her, vi begynder vores rejse til et mere robust liv. Et liv, hvor det ikke holder op med at blæse, men hvor du står mere sikkert i stormen. Rigtig god fornøjelse.